og Kvist vipper den frem mod Victor Fischer. Skov, se hvor de kombinerer her, så er det Fischer. Og han vil gerne have straffespark. Det får han ikke. Han afventer lige. Det var det, vi så i Hobro. Se Skov, Fischer. Falk, der bare instinktivt finder hinanden. Rammer han ikke lige bolden, Jovanovic? Nå, jeg synes ikke, der er straffespark. Det er foden på bolden. Nej, jeg synes, det er okay. Mikanovic, han vil de meget gerne sætte afsted sådan her. God bold ind mod Pusic. Første gang, man finder Pusic i feltet. Så bliver det farligt. Fischer ud af skruet igen. Jovanovic bliver der ingen mulighed her. Og Jovanovic er heldig. Det var mod Sønderjyske, der lavede en kombination også på et frispark fra siden, hvor de altså sejler lidt rundt af AGF, de er så fornemme og... Rasmus Falk, pludselig med masser af arealer bolder sig på, lægger tilbage her til Kvist. Øj, William Kvist! Ja, det er FC Københavns bedste mulighed indtil videre. Det er tæt på i hvert fald. Fischer, Dennis Vavro, lægger ind til spark ud fra Vavro. Sikker favn hos Jovanovic. Det er vel et godkendt spark af Dennis Vavro. Tester i hvert fald Jovanovic. Fischer, masser af fart. Og igen nedfald med bæreste stolpe. Pieros, her ligger Santander. Masser af panik. Og FC København er så uheldig. AGF tilsvarende heldig. Prøv at se, hvor de jubler derinde. Alle bolde. De får den ikke væk. Her igen, Jovanovic bliver derinde, så skal være der. Nej, det bliver ikke ved med at gå. Nej, det gør det ikke. Og med far for at gentage mig selv. Så de var ikke uheldige med ikke at modtage mod Horsens. Jeg ved godt, Horsens er dygtig. Situationen i hovedet, hvor jeg sad og hakkede lidt i det første halvleg. Det var den mod Sønderjyske, hvor de blev kørt rundt. Kom et jubeløb fra William Kvist. Plads til Victor Fischer. Åh, god småting af Victor Fischer. Fremragende detaljer og spark. Ind i handskerne på Jovanovic, men større. 2-3 mand der. I en telefonboks, det var, der gik det stærkt der. Med fodsålen. Først bagom der, ja. Og så den der. Ej, det er fremragende teknik. Ja. Karnovic. Igen den flade bold ind. Stefan Andersen kommer ikke til den bold der, og han gestikulerer frem mod Michael Lifter. Der kunne lige så godt være kommet en Pusic fod på den der, inden Stefan Andersen kom ud. Kamasek er langt op mod Federico Santander. Daniel A. Pedersen rører den i første omgang. Jovanovic kommer ikke ud! FC København i front! Han er med! Santander, han har spillet en birolle i hele kampen. Her indtager han scenen. Første store AGF-blottelse omkring Daniel A. Pedersen. Det er super godt sparket ind af Santander. Minder lidt om situationen i første halvleg, hvor han lige fik det løs med langt to. Ja, for det er jo ikke et hovedstød, den rammer ham jo egentlig bare. Og Jovanovic skal vi se, han er på vej tilbage. Da han selvfølgelig forventer, at Daniel A. Pedersen vil hælde sig bolden. Så det rammer ham faktisk bare. Og mens vi så de billeder her, var der AGF rådslagning inde på banens midte. Og det går verden rundt, hvis de her målmænd leverer mirakler til slut. Bolden ind i det område. Nedfald af Mini. Sparket afsted. Der er mål! Nej, flader ja! Scoringen tæller ikke. Og jeg vil se selvfølgelig herude.